Mit navn er Rikke, jeg er 29 år, og jeg har psoriasisk gigt, og har haft det de sidste godt og vel otte år. Da jeg mærkede de sådan små første symptomer på, at der var noget galt, der havde jeg et job i et supermarked, hvor jeg faktisk sad på kontoret, og jeg kunne pludselig mærke, at rejse mig og sætte mig på kontorstolen, det gjorde virkelig ondt. Og da der var gået nogle uger med det, jeg kunne mærke, at det blev meget hurtigt, meget værre, gik jeg til egen læge, der tog en blodprøve, og han konstaterede, at jeg havde lavt D-vitaminniveau. Så det satte han mig faktisk i behandling med, men det hjalp altså overhovedet ikke. Og, øh, og derfor kom jeg rimelig hurtigt videre til en, et sygehus, hvor man øh, skulle viderebehandle mig. Øh, da jeg så var henvist videre til, til sygehuset, og, øh, og man begyndte at tage flere prøver og scanne mig øh, på den ene eller anden måde, øh, kunne de ret hurtigt se, at det udviklede sig hurtigt for mig, og at, øh, at jeg blev dårligere og dårligere. Øhm, og så satte man mig i symptombehandling men, men ikke i behandling for den sygdom Det så endelig endte med at vise sig at jeg havde Så det var sindssygt hårdt hele tiden At lave panden mod en mur Nu prøver vi det her så får du det nok bedre Og det gjorde jeg kort vej Og så fik jeg det rigtig dårligt igen I, i hele det forløb der var Fra jeg mærkede de første sådan små symptomer Til jeg endelig kom i god behandling Der var næsten et år hvor jeg røg ind og ud af sygehuset øh, Blev indlagt som simpelthen akut Fordi jeg havde så mange smerter, at jeg nærmest ikke kunne holde mine øjne åbne. Jeg kunne ikke bevæge mig. Jeg var bundet til en kørestol. Jeg var flyttet fra mine gode venner, jeg boede sammen med, hjem til min mor, som fysisk måtte løfte mig op af sengen om morgenen, der måtte bade mig, hjælpe mig med at få tøj på, alle de her ting. Og der gik jeg altså næsten et halvt år fra, jeg var henvist og startede på sygehuset, til de endelig fandt ud af, hvad det var, jeg fejlede og kunne starte rigtig behandling. for de ting, jeg har med min hud, bliver jeg behandlet på en afdeling, og for de ting, jeg har med min led, bliver jeg behandlet på en anden afdeling. Og det kan give nogle kæmpe udfordringer i og med, at det er to hold læger, der skal samarbejde om en behandling, så ikke jeg får dobbeltbehandling, eller forkert behandling, eller behandling, der kan skade den modsatte del af sygdommen, så at sige. Og det giver mig som patient et kæmpe ansvar for at sørge for, at det hele det spiller ind og spiller sammen, og at jeg har det så godt som muligt. Nu er så heldig at blive behandlet et sted i dag, hvor de er virkelig gode til at samarbejde, og hvor, hvor begge hold læger os inddrager mig og lytter rigtig meget til mig. Jeg føler, det er et samarbejde, vi har omkring min behandling, og jeg føler mig meget mere inddraget. og Jeg føler, at, at ja, jeg har selv ansvar for min sygdom og min behandling, men det er et samarbejde med, med begge hold læger, så at sige mit øh, drømme fantasiscenarie er, at vi engang i fremtiden kommer så langt, at man ved noget så simpelt som en blodprøve kan sige, okay Rikke, du fejler lige præcis det her. Ergo sætter vi alle de her ting i værk nu. Du får den rigtige behandling, du får den rigtige praktiske hjælp omkring dit liv. Om, om det betyder, at man skal have hjemmehjælp, eller om man skal sendes til en fysioterapeut, jeg skal have nogle fysiske hjælpemidler i mit hjem, Jamen, så er det sådan noget, der skal sættes i værk med det samme. Fordi så får jeg et meget bedre liv, meget, meget, meget hurtigt. Og skal derved ikke bekymre mig så meget om min sygdom, og kan sådan set fortsætte mit, mit helt normale liv. Det er jo sådan noget, jeg drømmer om, der sker en gang, kan lade sig gøre, så, så fremtidens mig ikke skal slås med alt det, jeg har måttet slås med.